Velkommen til Søllerød Kirkegård, nord for København. Kom, vi skal finde Kim Schumachers gravsted. Tillykke, Kim! Du vil i dag, den 15. december 2020, være fyldt 71 år. Du fortjener en fødselsdagssang, men jeg skal nok spare seerne for min tvivlsomme sangrøst. Derfor synes jeg, at Kim selv skal have lov at synge for. I dag er det min fødselsdag. Wow, wow, wow. Jeg ser godt mig en gave for, som jeg har ønsket mig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Dag. På eftermiddag ser jeg på trukket juleskægget hen til kartoffelkurshøjtalerne og nyd udsigten. Det er mandag, det er 15.05, det er 15. december, det er min fødselsdag sammen med 10 millioner andre mennesker på denne planet på denne dag. Lad os i fællesskab benytte lejligheden til at grovmikse røven ud af bukserne på nogle af de maxier, jeg har holdt mest af i min 37. vejrtrækningssæson. Bliver du hængende de næste 55 minutter, kommer du til at høre Nice and Wild, TKA, Nancy Martinez, Madonna, Orange Juice Jones og mange andre, som de aldrig har lyttet før. Jeg er Kim Schumacher, mand der var så forbavset over ikke at føde som abort, at han ikke talte rent de næste 18 måneder. Og fra Rosenlands Allé i København, byen der forhøjer præmien på brandforsikringen, når jeg tænder fødselsdagskagen. Det her er specialudgaven af Studie 86, fødselsdagsmix. Du vil elske det. Kim Schumacher var inkarnationen af 1980'ernes populærkultur. Med sprogligt overskud gav han et helt årti fartstriber som radiovært, filmanmelder og tv-vært. Han lyste op i offentligheden og ændrede det danske mediebillede på sin på samme tid flavede og charmerende optræden. Men han var også et hemmelighedsfuldt væsen, der som den første berømte dansker døde af AIDS, kun 40 år gammel. Jeg kan varmt anbefale den nye fremragende biografi om Kim Schumacher, Dem jeg elsker, elsker jeg, der er skrevet af musikredaktør og forfatter Simon Lund og Ralf Christensen. Den bog her, den udfolder hele Kim Schumachers revolutionerende natur, liv og gøren. Jeg kendte ikke Kim Schumacher, men nåede dog at møde ham et par gange i midt-80'erne i det hedengangne Street Dance Records i Kattesundet i det indre København, hvor han kom ofte og købte al sin musik. Men han har altid været et idol for mig, især i min tid, hvor jeg legede DJ på lokalradio på Sydfyn. Men ingen over, og ingen ved siden af Kim Schumacher. Om aftenen den 12. juni 1990, altså for lige godt 30 år siden, der tjekkede 80'ernes supernova ud for denne verden. Kim Schumacher døde på Frederiksberg Hospital som følge af AIDS. På sit dødsleje var han omgivet af sine to nære åndsfæller, Simon Theisbach og Hans Ole Eriksen. De boede under samme tag og delte også samme seng. De var en slags kærlighedstreenighed. Kim Schumacher og Hans Ole Eriksen havde været kærester i godt 10 år, og dagen før Kims død giftede de sig under en stille ceremoni på Rådhuset. Efter Kims død dannede Simon Theisbach og Hans Ole Eriksen par, indtil sidstnævnte stød i 2003. Hans Ole Eriksen er stedt til hvile her i samme gravsted. Mediefænomenet Kim Schumacher er i dag kult. Ikke mindst takket være forfatter og Schumacher-kender Per K., der i slut 90'erne var initiativtager til udgivelsen af to minde-CD'er, som jeg står med her. To minde-CD'er om Kim Schumacher med Kim Schumacher Speak, hen over 80'ertidens musikhits. I dag findes der flere fanklubber og fansider. Og nu den store biografi, som jeg fremhævede før, også på banen. Kim Schumacher vil aldrig blive glemt. Tillykke, Kim. Og tak. Du levede til fulde op til dit eget motto om at være den allerbedste udgave af Kim Schumacher, der med fuld fart var på vej ind i fremtiden. Kim, du skal selvfølgelig få det sidste ord. Og have det nu.
Wow, rigtig fantastisk deroppe. Yep, nemlig sådan. I selskab med Communards og den brandvarme læsestule Never Can Say Goodbye er gløderne ved at gå ud i stakken af Studio 88's flammende fremtidshits, mens radioavisen sprøjter skum på virkeligheden og vinker farvel til fantasierne og goddag til realiteterne om et par minutter. Jeg er Kim Schumacher, den eneste mand, som Mahatma Gandhi nogensinde stak ind på gummerne, og du og jeg kan i fællesskab samle tandsætten op allerede om en lille bitte uge, nemlig mandag den 27. januar, samtidig sted og frekvens, hvis du tør. Indtil da husk, at det kun føles, som om livet varer evigt. Nyd det, og have det, du ved. Wow, rigtig fantastisk.